Hej, jeg hedder Elsebeth. Jeg vil fortælle dig lidt om, hvad du kan gøre om efteråret, når du har været ude i blæsevejr, været ude at cykle, haft cykelhjelm på. Der er det en rigtig smart ting at have en børste i tasken. Du kan tage børsten op, lige række dit hår lidt, så bliver det der er lidt mere styr på det, lidt pænere, du får mere glans. Og børsten er i øvrigt rigtig god at bruge hver dag derhjemme. Den plejer dit hår, og den stimulerer din hovedbund. Så det er en rigtig god ting at gøre jævnligt. Den får en stor og en lille er jo oplagt til at have i tasken. Og hvis du så trænger til lige sådan at få lidt mere fylde i håret, så findes der nogle rigtig gode vokstyper, som er specielt til piger. Også gode at have i tasken med den her lille størrelse. Så du tager lidt voks ud, krammer det op i hænderne og krammer det ind i håret. Du kan også tage lidt ind under håret, så du får lidt fylde og får det der hattehår væk, som cykelhjelmen har lavet.